Velkommen til. Tak skal du have. Husk det åbne vand. Men hvis du starter med at lave en vision for, at der skal være fødekæder, der genopretter, så er plads til helt kæde. Det er dejligt med sådan noget. Ja, så kan jeg også forstå dem og huske det. Ja. Ja. Det skal jeg. Det var lidt for langt tilbage. Så vi skal, det skal vi ud og have arbejdet på. Ja. Jeg har ikke arbejdet på hele dagen. Jeg vil snige mig ved igen. Tak for kigget og udnyttelsen. Jeg trænger sådan til at holde for.